Det starter ofte med, at du kommer med en idé eller en tegning, en hurtig tegning på en lap papir eller noget. Og så går vi i gang. Jamen det kan man da ikke, eller det kan man godt, men så skal man hellere. Og når vi så er der, så skal det jo forfines, og det skal kunne praktiseres på værkstedet og produceres og så videre, så videre. Der kommer Marianne ind i billedet, fordi at, det er jo sådan din styrke, det er jo i produktionen. Den bliver ret meget større end det, vi plejer, men det er fordi, den her skal ligesom både have plads og luft, inden den der kommer ned. For ellers så kommer den her til at sidde i klemme. Om øreringen vipper fremover, eller om den bliver hængende, sådan som vi gerne vil have, den skal sidde. Ofte er det jo selvfølgelig skønne perler, der får os til at starte på det her, men i virkeligheden har vi tit stødt på det der med piger med lidt kortere hår. Hvordan kan de bruge en perleøring? Og der synes vi, at vi manglede noget, der havde lidt mere kapav. Det var der, at aquaen ligesom kom lidt ind i billedet, at den har en lille smule mere sådan, karakter. Den er mere rå. Mere rå. Det er den øverste ring, som er i det her design. Den skal ligesom harmonere med den perle, der hænger nedenunder. Og så minimum af størrelsen er ligesom, at den får samme dimension som selve ringen. Det vi godt kan lide i Marianne Delongs smykker med, at vi kan forandre ting og ændre og tilpasse hver enkelt. Det synes vi har lykkes rigtig godt med den her ørering, fordi at vi synes det er vigtigt, at den enkelte kunde får lige præcis den ørering eller det smykke, som passer lige præcis til vedkommende. Og det synes vi har lykkes rigtig godt med aquaøringen. Ja.